Hånden på hjertet. Så har jeg jo også spist Nutella-madder. Jeg har da også smagt den tørre croissant og puttet Nutella på for ikke at gå i stykker i svælget. Jeg har smagt alle goderne hernede. Jeg har smagt bananis, jordbæris, vaniljeis med både chokolade og jordbærsyltetøj på. Jo, bevares, det har jeg. Forskellen er bare jammers. Dagens morgenmåltid. Omelet med løg, kalkunbryst og skiveskåret tomater og fetaost. Så fik vi spist et dejligt morgenmåltid. Godt med proteiner. Så vi kan holde os mæt godt og længe. Lige nu er vi på vej ud til en båd, der skal sejle os til Argyrophile Beach, som er den strand, jeg besøgte forleden dag, da jeg var ude at løbe. Så er vi kommet ombord på den mellemstore båd. Lige her, der forstår man slet ikke, hvor smukt det bliver lige om hjørnet her bag klippen. Wow, prøv lige at sætte den. Perfekt sted til Instagram. Ready, set, dive. Fantastisk udsigt her fra pletten, hvor vi har smidt tæppet og vores ting her på Argyrophile Beach. Wow. Så er vi på vej tilbage til Vasiliki by efter at have tilbragt nogle timer her på Argyrophile Beach bag mig. Det er i hvert fald et besøg værd, hvis du kommer på de kanter her. Helt fantastisk. Og nu har vi indtaget den øverste etage på båden, så vi får lidt ekstra udsigt på vej hjem over. Så kom vi i havn igen, og så fik pigerne lige øje på butikkerne, der er nede på havnen. Og så går der shopping i den. 2 hours later. Dagens frokost er noget kylling, lidt forskellig salat, tzatziki og så en lille glat oksekød. Så lige en håndfuld pomfritter. Dejligt at få noget salt og en kold øl efter sådan en varm tur på Argyrophile Beach. Så har vi lige installeret os herovre ved poolen på nabohotellet. Og så er det meget belejligt lige at tage en snak omkring drikkevarer og drinks. Det der ofte kan ske, nu når vi er på all inclusive ferie i forhold til drikkevarer, det er jo, at hver gang vi går op i baren, vi føler tørst, hvilket vi ofte gør, når der er så dejligt varmt hernede, det er, at vi kan have tendens til at bestille kolde øl, hver gang vi går i baren, eller kolde drinks, hver gang vi går i baren. Og så kan vi altså se frem til at indtage en hel masse kalorier på en uge eller 14 dages all inclusive ferie, som kommer oven i vores madvaner. Hvis jeg indimellem vil have en Fanta, så tager jeg den indimellem, men det er ikke det, jeg primært drikker af sodavand. Det er Diet Coke, Cola Light, uden kalorier. Udover en rom og cola eller en uso, så hvis du kan få blandet noget, hvor der ikke er tilført sukkersodavand, så er det klart der, hvor du udelukkende får ekstra kalorier tilført fra alkohol. Det er helt klart et godt tip, hvis du gerne vil spare nogle kalorier. Og ellers udover det, så forsøger jeg at drikke vand, te og kaffe i løbet af dagen. I forhold til kaffen, der vil jeg også lige knytte en kommentar, fordi det mælk, de serverer hernede på hotellet og de fleste andre steder, vi har kunne få mælk i kaffen, der er det altså sødmælk. Sødmælk, det smager helt fantastisk i kaffen. Ja, det gør det. Men der er altså også rigtig mange flere kalorier i, end hvis du plejer at drikke skumme eller letmælk i kaffen derhjemme. Men vi plejer at tage skvæt minimælk i kaffen derhjemme. Så det med at drikke sødmælk i kaffen i hver eneste kop, du får hernede, det er klart, det kan også løbe op i løbet af en uge 14 dage. Men min strategi, den er umiddelbart at undgå at drikke så mange kalorier som muligt, og så forsøge tilværelsen med kalorierige drinks. Indimellem, hvis du lader dig rive med af All Inclusive feriens fristende tilbud om at drikke sukkerholdige og kalorierige drikkevarer fra morgen til aften, så kan det altså gå rigtig, rigtig stærkt med at slæbe en masse kilo med hjem. Så min varmeste anbefaling, det er, at du forsøger tilværelsen indimellem, ligesom med de søde fristelser, der ellers er i All Inclusive Resorts buffet.
så tag og forsøg tilværelsen med det. Gør det til noget lidt mere specielt, og forsøg at moderere dig på den front. Skal du drikke alkoholiske drikke, så forsøg at vælge de alkoholiske drikke, hvor du kan vælge light-produkter. Det vil give rigtig, rigtig god mening at spare kalorierne fra sukkeret, så du kun har kalorierne fra alkoholen. Så kan jeg vist ikke brygge mere på min strategi i forhold til drinks og drikkevarer her på All Inclusive-ferien. Jeg håber, du er blevet inspireret. Jeg håber, du har lyst til at give videoen et thumbs up. Og så håber du, har lyst til at abonnere på kanalen, så du kan se frem til mange flere tips, tricks og strategier til at gøre livet bedre. Hånden på hjertet. Forskellen, det er, at jeg modererer mit indtag. Sørger for at holde balance i det. Sørger for at lave velsammensatte tallerkener. Stort set ved alle hovedmåltiderne. Og så forsøger jeg tilværelsen med nogle af de her lækre fristelser. Det er forskellen, der gør forskellen. Og det er det, der giver resultaterne på lang bane.